Den 9. april afholdt Indonesien parlamentsvalg. Jakartas normalt så tæt pakkede gader lå næsten øde hen, for i Indonesien har alle fri på valgdagen. De sidste dage inden valget var en afkølingsperiode, hvor partierne ikke længere måtte føre valgkamp. Derfor var der også kun enkelte levn fra de seneste ugers intense kampagner tilbage i gadebilledet. Præcis kl. 7 åbnede valgstederne i Jakarta. 3 tidszoner tidligere var de første valgsteder åbnet i den østlige Papua-provins. Papua og Aceh var på forhånd udpeget som risikoområder, hvor der var mulighed for voldelige sammenstød på selve valgdagen. Med begge steder forløb valgdagen fredeligt. Enkelte valgsteder i Papua åbnede dog ikke som planlagt, da dårligt vejr simpelthen havde forhindret stemmesedler og andet udstyr i at nå frem i tide. Et nøglespørgsmål var på forhånd, om det rekordhøje antal unge vælgere kunne vende den støt faldende stemmeprocent siden det første demokratiske valg i 1999. De foreløbige indikationer tyder på, at op mod 75% af de 185 millioner vælgere har stemt. Det er på niveau med sidste valg, eller måske lidt over. Parlamentsvalget er dog kun første skud i bøssen. Til juli afholdes præsidentvalget, som ventes at tiltrække langt mere opmærksomhed, og formentlig også lokke flere vælgere til stemmeboksen. Myndighederne har arbejdet knaldhårdt på at forberede valget, der ses som et af de teknisk mest vanskelige inddagsvalg overhovedet. Der er blandt andet gjort en stor indsats for at opdatere og strømline vælgerlisterne, og der er gjort meget ud af at uddanne de mere end 4 millioner valgtilforordnede. Foreløbigt ser selve valgmaskinen ud til at have været succesfuld og velsmurt over det meste af landet. Der er også gjort en indsats for at sikre, at særligt udsatte grupper kan udøve deres demokratiske ret. Det gælder blandt andet adgangen for personer med forskellige former for handicap. Ambassaden besøgte også et kvindefængsel, hvor mere end 1000 indsatte kunne stemme ved et af hele 3 valgsteder, der er stillet op inden for murene. Valgstederne lukkede kl. 1 om eftermiddagen. Derefter blev stemmerne talt op i fuld offentlighed. Netop den offentlige stemmeoptælling gør det indonesiske valg til en demokratiets fest. Hver eneste stemme læses op foran en skare af vælgere og partirepræsentanter. Alle, der har lyst til at kigge på, er inviteret med. Valget er derfor heller ikke kun en begivenhed for voksne, men for hele familien, og et centralt element i den demokratiske uddannelse af næste generations indonesiske vælgere. Nu skal alle de lokale resultater lægges sammen. Først på provinsniveau og dernæst på landsplan. Det formelle resultat foreligger først om en måned. Men exit polls giver allerede nu et solidt fingerpeg. Alt tyder på, at partiet PDIP, som ventede, har haft et godt valg med lige omkring 20% af stemmerne. Med Jakartas populære guvernør Jokowi som kandidat er PDIP også favorit til at vinde præsidentvalget i juli. Den afgående præsident SPY's demokratiske parti ser derimod ud til at være gået markant tilbage og nu blot det 4. største parti. Dermed er banen også kridtet op til næste valgkamp. Denne gang om nøglen til præsidentpaladset. Det er en valgkamp, som for alvor vil blive skudt i gang i løbet af de kommende uger, og et valg, der vil udgøre det næste vigtige skridt på Indonesiens imponerende demokratiske rejse.